Nu viser jeg lige to forskellige måder, vi kan samle de her ben på. Har du ikke en stor kapsav, som jeg har her, så vil jeg klart anbefale at skære den i 90 grader. Altså benet op igennem helt op til bordpladen, som kommer her, og den her hen. Og så borer du for her og undersænker med fire skruer, lange skruer, som du skruer ind igennem her. Det samme gør du i den anden ende. Jeg har en god kapsav, så vi skærer den i 45 grader. Det samme med overlæggeren. Sætter de her to sammen og skruer igen heroppe fra. Så du, her der skruer vi så oppefra, så bliver skruerne ikke synlige. Så behøver vi ikke at lave propper. Inden du går i gang med at skære din toppe, og så tag lige og kig hen af dit stykke træ. Og er der et eller andet, du synes, der ikke er særlig pænt på overlæggeren for eksempel, så vend det opad, hvor bordpladen kommer til at ligge. Så er der ingen, der ser det. Det samme med dine ben. Det kan være, at der er en knast, man enten synes er dekorativ, så den skal vende ud af, eller ikke er så pæn, så vender man den indad. Jeg har valgt, at den her side skal vende opad, så derfor skal smigen være længst på toppen. Så vender jeg den om her, og sætter de 91,5 af, som var målet, vi gerne ville have. Der var yderside til yderside af de to bordben. Så det sætter jeg så af her, og skal jeg skåre den i 45 grader også. Og som I kan se her, et helt rent snit, som er lige klar til at blive sat sammen med benet, som kommer den vej ned her. Det tror jeg ikke selv en øvet håndværker vil kunne skære sammen på samme måde i det hårde træ her. Så at forsøge sig med at skære i 45 grader med en fugtsvans. Man kan godt gøre det, men det er ikke nemt. Her har vi så et ben, hvor det er skåret lidt tæt på barkkanten. Men jeg synes egentlig ikke, det gør noget. Når jeg om lidt har skåret det til, så sliber jeg lige det her af, og så er det bare endnu et tegn på, at det bord, vi laver, det er et unikum. Der findes kun det ene bord. Vores bord skal have en bordpladehøjde på 75 cm, og plankerne, vi har lavet, er 5, så vores ben skal være 70 cm fra længste kant og til bunden af benet. Så har vi de 45 grader snit der. Stiller jeg saven ind på 90 grader. Og så ud til kanten, og så 70 cm.